Hej alle sammen. Her med årets første opdatering fra Sailing Aarhus og Sejlsportscentret. Og som flere af jer jo nok ved, så er der sket rigtig mange ting hos os organisationsmæssigt her. Sailing Aarhus og Sejlsportscentret er blevet slået sammen organisationsmæssigt, og det betyder, at alt lige nu er blevet samlet under Sejlsportscentret. Det giver selvfølgelig nogle store ændringer, og lige nu arbejder vi rigtig meget med de her strukturelle ændringer. Der er super mange spændende ting, vi kigger ind i, både huset, hvordan det skal bruges, aftaler med brugerne. Vi er rigtig åbne for at kunne få gjort det her til det bedst mulige sted at være. Så hvis I sidder derude, og I har nogle spørgsmål til hele den her sammenlægning, jamen så er vi hernede. Kom gerne ned og snak med os, så tager vi en åben dialog om, hvad I måtte have, men også hvordan vi kan få gjort det her til at være Danmarks bedste eller et endnu bedre sejlsportscenter. Udover de her strukturelle ændringer, så har vi selvfølgelig en rigtig travl sæson foran os. Vi starter med vores kapsejladsmesse, som er noget nyt, vi laver. En kapsejladsmesse, hvor vi væver frivillige, men den er også for vores frivillige. Simpelthen, hvor man kommer ned i Sejlsportscentret her og lære om, jamen, hvad er det, vi har af opgaver, når vi har store events? Hvad er det for nogle frivillige opgaver, der er? Men også møder hinanden og snakker om den sæson, vi kigger ind i. Derudover så skal vi også på tur ud i klubberne. Mine kollegaer Søren, Per og jeg kommer ud i alle klubberne og fortæller lidt omkring den her strukturelle ændring. Hvad er det, der er sket? Hvad er planen fremadrettet, og hvad er det, vi gerne vil? Hvordan skulle det her gerne gøre tingene bedre, når vi har samlet det hele under en organisation? Så der ligger rigtig mange spændende ting der, og vi glæder os til at komme ud i klubberne. Vi har selvfølgelig også nogle rigtig store arrangementer i år, som vi ser frem til, og som vi allerede er begyndt at arbejde på. Vi har vores 29er VM, og vi har vores Finjolle VM, altså et år, hvor vi har 2 verdensmesterskaber. Og så har vi selvfølgelig en masse andre arrangementer, som vi også ser frem til. Så det bliver en spændende sæson, og hvis I har lyst til at gå ind og kigge på, hvad vi har events, så gå ind og kig på Sailing Aarhus. Der kan man stadigvæk se eventkalenderen og alle de arrangementer, vi har. Og i hele den her strukturelle ændring, så kommer vi selvfølgelig også til at kigge lidt på alle de folk, som vi skal have, som værende en del af teamet. Og det betyder, at vi kommer til at skulle ansætte en facility manager, som udgangspunkt halv tid, men altså en, der kan hjælpe os med at drifte huset og sørge for at holde huset pænt og rent. Og så kommer vi også til at søge en fuldtids salgs- og eventkoordinator, altså en, der skal kunne hjælpe os med hele den her kommercialisering af førstesalen, altså udlejning til virksomheder, men også være med ind over vores eventlogistik og supportere Søren og Per og jeg, når vi laver arrangementer. Det kommer der mere om inden for et par dage, så hvis du søger et job derude, så hold øje på vores hjemmeside. Udover det, så har vi også forlænget nogle aftaler, som vi er super glade for. Vi har fået forlænget vores sponsoraftale med AFI og Helly Hansen. En aftale, der løber et par år, og vi kommer til at sende noget ud i nyhedsbrevene til vores klubmedlemmer, hvor at man også skulle få en god gavn og del af det. Så vi vil bare sige tusind tak til Helly Hansen og AFI. Vi glæder os til at tage et par gode år med jer igen. Og så har vi fået forlænget samarbejdet med Green Carrier, som jo har navnesponsoratet på vores Business Cup, Green Carrier Business Cup. Det har været en kæmpe succes, og vi udvider eventen. Vi håber på at få endnu flere hold med, og tilmeldingen er lige åbnet i dag, så hvis I sidder derude som virksomhed og mangler årets virksomhedsarrangement, så gå ind og kig på sailingaarhus.dk, der kan man tilmelde sig Green Carrier Business Cup. Der er rigtig, rigtig mange ting at fortælle, men vi vil løbende komme med opdateringer, og vi vil prøve på hver måned at komme med de her opdateringer, så I kan følge med i, hvad der sker. Følg også med på vores hjemmesider. Vi prøver på at samle det hele under en fremadrettet, og der vil komme meget mere information omkring den her strukturelle ændring, og hvad det er, vi arbejder på i fremtiden. Så vi glæder os til at se jer hernede. Hvis I har brug for at kigge ned til os, eller spørgsmål, så kom endelig ned, og så glæder vi os til en god sæson.